og velkommen tilbage til Mormakor. Jeg har her to bliver fra Petite Crown, som jeg har fået hjem den anden dag. Og dem tænkte jeg lige at kunne fortælle lidt om mit første indtryk af, uden egentlig rigtig at jeg har brugt dem. Jeg har brugt den her en gang, og den her har jeg ikke brugt endnu. Så bare lige hvad mit første håndsindtryk er af blierne. Petite Crown er et amerikansk mærke. Forholdsvis nyt. Laver det er en kvinde, der hedder Mary, der står bag, og hun er selv stoppet blevet mor, og har så fået inspiration til at starte sit firma op på blierne. Vi har produceret i Kina, tror jeg. Jeg fandt hende på Instagram, og synes at blierne så interessante ud, og tænkte, at jeg vil prøve at bestille nogle hjem. Så de her blier har jeg købt og betalt for min egen penge. Der er ikke noget sponsorat, ingenting. Det er bare min egen interesse. Jeg valgte at købe en lommeblæ og en all-in-one, fordi det er ligesom det, der jeg tænkte, jeg ville få mest brug ud af. Hun har også to forskellige slags covers, men det er ikke noget. Altså, jeg har en del forskellige covers, og jeg er nok mere til lommeblæer og all-in-one-blæer i et eller andet. Det er lidt nemmere. Men lad os se på, hvad de her to blæer har til fælles i første omgang. Her har du den mindste størrelse, den de kan blive, så små de kan blive, og så store de kan blive. De rækker fra 3,6 kg til 16 kg, så det er sådan en rimelig fin rækkevidde, de kan gælde fra, og i princippet jo nærmest fra nyfødt, men altså, jeg synes, det er svært at få en nyfødt i sådan en one size blæ her, fordi det bliver bare meget stort. Men når det så er sagt, altså, prøv lige at se, det er ikke meget materiale, der er i de her blæer her, de fylder ikke meget. Der er begge blæer har elastikker rundt i benene og elastikker bagtil. På den måde der, så både i det inderste stof og i det ydre i pullen, som ikke er pull, det er TPU. Fordi det er også det næste, det er TPU-materiale, der er det vandafvisende og ikke pull, og det kan jeg egentlig ret godt lide. Det skulle både være bedre for miljøet, og jeg synes, at det er lidt blødere end pull. Men det er nok en smagsag. Det er faktisk lidt forskelligt. Men jeg synes, de her bliver føles meget lækre og ikke stive. Det næste, de så har til fælles, det er de her 3x4 snaps til at... eller snaps, lad os da bare kalde det knapper. til at justere højden på blæen. Så her har du den helt, så lille den kan være, og så stor den kan være. Og så er der 10 knapper, rækker. Og der er 10 knapper i to rækker. På tværs på begge blæer, og begge blæer har også en hofteknap. Nej, det har jeg ikke prøvet før, så det er jeg egentlig lidt interesseret i at se, hvordan det fungerer. Jeg tror, at mine duo wraps har en hofteknap, men det er lidt noget andet, fordi der er kun to knapper i alt. Så jeg er spændt på det. Ja, som sagt, der er ikke nogen dobbelt lækage barriere. Det er bare en enkelt elastik rundt i benene her, men... den virker sig gengæld god, snyder ikke alt for stram. Så det er spændende. Det er så også der, hvor de to bliver fælles træk lidt stopper. Så lad os prøve at lægge til side og snakke lidt om, nej, de bliver hver for sig. Her har vi lommeblæen, som hun kalder pakke. Jeg er ret stor fan af lommeblæer. Jeg synes, det er dejligt nemt, forudsat fordi at indlægget ligesom kommer ud af sig selv. Men jeg synes langt hen ad vejen, de er nemme, og de er nemme at putte på, og tit og ofte så har du stof hele vejen rundt ind i blæen, på en lommeblæ. Det her, den jeg valgte her i lommeblæens farve, det var i den hedder, printet hedder Onyx, og det er en helt sort blæ, og det synes jeg virkelig er lækkert. Det synes jeg ikke, jeg har set før i så mange andre brands, så det skal hun også have kudos for, at det er nogle rigtig flotte prints, hun har. Og når man blæen op, så er det... 100% polyester. Det her stof, der ligger her i mod baby. Det er noget stay-dried materiale. Så det er jo så lige om man er til den slags. Inde i blæen, i lommen, der ligger der et indlæg. Og det er det indlæg, der kommer med. Det er lidt atypisk, synes jeg, i hvert fald lige den umiddelbart, der er for en lommeblæ. Nu ofte ser man, at der er to indlæg med. Men der er det her ene indlæg med, og det passer faktisk meget fint i størrelsen til den helt lille setting. Og måske også til den større. Lommen er god stram.
Jeg er spændt, for jeg har vasket den her ble 2 gange. Jeg har brugt den 1 gang, og inden det der vasker jeg den selvfølgelig til at forberede den. Og første gang jeg vaskede den, der kom indlægget ud ved vask. Anden gang gjorde det ikke. Næh, det er jeg lidt spændt på, fordi jeg foretrækker, at de kommer ud ved vask, og jeg ikke skal stå og trække dem ud, når de er brugt. Det er en mindre ting. Indlægget, der er en mærke her, indlægget er lavet af 55% hamp og 45% bomuld. Så det er sådan nogle rigtig lækker, lidt af thirsties jo, deres indlæg faktisk. Og det virker også til at have en rigtig god sugeevne. Min søn havde den på i 2 timer uden nogen problemer, den her bliver her, i forhold til lækage. Så ja, jeg synes, og det hun også, noget af det hun også siger på sin hjemmeside, det er, at man kan også vælge bare at lægge indlægget ind i blæen, uden at sådan ligesom pakke den som en lomme, så simpelthen bare lægge det sådan her, og bruge det på baby på den måde, fordi så har man primært naturmateriale ind mod babys hud. Det er jo igen lidt en smagsag. Og også, man kan sige, at det er også en bekvemt ting, hvis man er træt af at bruge lommer på den måde. Så kan man gøre det på den her måde, og gøre det lidt nemmere for sig selv. Jeg glæder mig rigtig meget til at prøve den her. Jeg synes, den virker lækker. Den er en lille smule bredere her mellem benene end for eksempel Smart Bottoms. Jeg tænker, den minder meget om Thirsties i sin bredde. Det må jeg måle efter til, når jeg går lidt mere dybt med bjerne. Så det var Onyx pakker i Onyx. Så er der Treeman, eller Treeman, som hun kalder sin All-in-One. Jeg har valgt printet Julia, som er sådan et rigtig fint blomsterprint. Jeg går ikke sådan helt meget op i, at min søn ikke har hverken blomster eller hjerter eller noget smidt på. Og han får fine blomsterblæer, for jeg synes, de er flotte, og sådan er det. Det er ikke rigtig noget, der er kønsbestemt herhjemme. Den har de samme features, som vi snakker om. Åbner man blæen op, så er det rent naturmateriale hele vejen rundt. Der er der stof. Der er TPU-panel, ligesom der egentlig også var på lommen. Det nævnte jeg ikke. Men der er et panel heroppe foran på maven af TPU, som sikrer lækage ikke render den vej. ja. Måden den her den er en all-in-one på, det er ved, at de her 2 indlæg, de simpelthen bare bliver siddende i blæen, eller det kan man vælge at lade dem sidde i blæen, når man vasker dem og tørrer dem, og så skal du ikke gøre noget som helst. Altså, så sidder det jo fast. Du kan vælge at knappe dem her fri, de 2 indlæg, tage dem af blæen, og vaske dem sådan separat, og, eller i hvert fald tørre dem separat. Det nedsænker tørretiden betydeligt. Der er også, ligesom på lommebenen, en lomme, som man vil kunne putte ekstra sugende materiale ind i. Det synes jeg egentlig er meget lækker feature, så man ikke skal sådan lægge det ind imellem de 2 indlæg her. Indlæggene er lavet af 40% bomuld, 37% hemp og 23% bambus. Så det er virkelig en lækker sugende kombination, hvis du spørger mig. Det er noget, der batter i forhold til at optage væske. Jeg mener, at... hvad hedder det... Den her er lavet med det samme inderlining. Nej, lining, altså det inderste af blæen her, det er 70% bambus og 30% bomuld. Så der er så ikke hamp i det, men altså det er lækkert og blødt det hele. Den har været vasket en enkelt gang. Jeg vil gerne have den vasket en gang mere, end jeg bruger den, bare lige for at sikre, at den har en god sugeevne. Noget andet, der jeg et eller andet sted også lige måske skulle vende mig til, men som jeg nok tænker, jeg kommer til at synes er ret lækkert, det er, at de her indlæg her, de kan virkelig, når du har dem på den måde her, så kan du bedre lidt styre, at det kommer til at klumpe, når du vil sådan, styre selv, hvor sugeevnen ligger. Så hvis jeg skulle lave den her til min søn, så tænker jeg, at jeg vil lægge den forreste sådan dobbelt der, og så den her vej, fordi han er så lidt mere forreste end bagtil, så det suger, og det gør drengene typisk. Så det suger mest herom. Hvis det var en pige, ville man måske enten bare lægge den sådan der, man kunne også bare lægge folden lidt på midten, den nederste, og så lægge den sådan der. Har man en, hvor det løber bagtil, så er det bare med et foretegn i forhold til det andet. Så den er sådan meget fleksibel i forhold til, hvor sugeevnen ligger hen, og det kan jeg egentlig godt lide. Nu er jeg stadigvæk så heldig, så at min søn, hans afføring er vandopløselig, så jeg skal ikke tænke så meget i, at noget kan sætte sig og være irriterende. Skulle jeg tænke det, og at jeg skulle ud og stå og rense en blæ, inden den skulle i vaskemaskinen, så kan jeg måske godt se, at der kan sidde noget træls noget i alle de her folder her. Men altså... Jeg er måske ikke så bange for den slags, som så mange andre. Så alt i alt, jeg synes, det virker som 2 meget interessante blæer, lækre blæer, og jeg...
er glad for, at jeg har fået dem bestilt hjem. Glæder mig til at prøve dem. Og jeg, glæder mig også til at vende tilbage og fortælle, hvad jeg synes om dem. Så håber jeg, at Mary får lavet en aftale med en dansk forhandler, så man ikke længere skal igennem alt det besvær, som jeg har været igennem for at få dem hjem. Ja, men jeg skal nok lægge en mere detaljeret beskrivelse af blæerne op på bloggen på et tidspunkt, og formentlig også lave en lidt mere detaljeret anmeldelse af blæerne her på YouTube. Tak fordi I følger med. Husk at subscribe og tryk like på videoen, hvis I godt kan lide den. Og lad mig endelig høre, hvis der er noget, I tænker kunne være bedre.